Det gør. Det er sgu ikke. Ja, det man kommer til at bruge. Jeg noterer bare på, at lige for at de har sikkert, ikke? Ja, godt. Er du? Helt ikke. Hvor lang tid? Så følger han bare de der 10 netværk ind på indersiden. Og så er det der kan vi jo godt lave fuld rutning mellem 122 og så de der. Godt. Goddag alle sammen, og til jer sidst ankommende her. Meget gerne lige tilsikre, at i givet fald I er på mute, fordi, så der ikke kommer for meget baggrundsstøj ind over seancen her. Det vil forstyrre lidt oplevelsen for alle andre, så gerne lige tilse det. Endnu en gang velkommen til det her webinar, som bliver en serie af lidt flere fra TechDatas side i samarbejde med os her i Cisco. Og man kan sige, dagens agenda er sat lidt sammen af, hvor vi vil prøve at komme kort omkring, hvad er det egentlig Ciscos portefølje består i dag. Der er jo sket en meget, meget stor udvikling igennem de sidste, 4 år nu, hvor Cisco måske gik lidt fra at ikke helt være med på beatet længere på daværende tidspunkt, til man tog nogle strategiske beslutninger, og så må siges over de sidste 4 er kommet rigtig stærkt igen på området, der hedder sikkerhed. Mit navn er Jan Minke. Og jeg er det, vi kalder security i Danmark, det vil sige, at jeg har det kommercielle ansvar for forretningsområdet sikkerhed i Cisco Danmark. Og jeg har været med på sikkerhed igennem rigtig mange år. Agendaen som sagt er, at vi kommer meget kort og på tværs af hele porteføljen, og så vil vi dykke en lille smule dybere ned i hele, Next Generation Firewall, IPS-området. Vi vil komme omkring Umbrella, hvad det er for noget. Vi vil kigge lidt på Cisco's endpoint-løsning, og sidst men ikke mindst vil vi også lige komme kort omkring hele e-mail security-delen. For det er faktisk et af de områder, vi ser, der efter har været blevet taget, eller har været håndteret ganske fornuftigt. Igennem mange år, så ser vi altså en enorm stigning i, at e-mail er den vej ind, at mange virksomheder og brugere bliver inficeret med ransomware osv. Og derfor slår vi lige også en lille slag for lige at kigge lidt på det. De enkelte områder kan vi ikke nå at komme så dybt i med de små 45 minutter, vi har ligesom afsat i dag. Der er meningen mest, at vi bare lige kommer lidt bredt omkring tingene. Og så vil der efterfølgende komme nogle selvstændige spor, hvor vi så går lidt, spadestik dybere ned i de enkelte områder for dem, der måtte have interesse i det. Og der kommer jeg til sidst her, der er lige en slide, der viser nogle datoer og nogle tidspunkter, men jeg ved også, at Lasse Bang fra TechData, som har været en stor driver omkring at få det her etableret og sat i værk, kommer tilbage med invites til det, og så kan man så melde sig på det. Som sagt, lige lidt praktiske ting her. Meget gerne sikre, at I lige muter jeres respektive mikrofoner rundt omkring. De slides, jeg vil præsentere her igennem, vil også blive delt efterfølgende. Og skulle man stå med nogle spørgsmål, så meget gerne mail til Lasse, så vil han enten svare løbende, hvis han kender svaret, og hvis ikke, vil han samle sammen, og så dele det med alle sammen efterfølgende, både hvad spørgsmålet er, og også hvad svaret selvfølgelig er. Så det er sådan en idé. Godt. Som jeg sagde før, så kan man sige, at Cisco var, hvis man skal være sådan lidt direkte, lidt bagud på point, hvis man kigger tilbage før små 2013, hvor man satte sig ned og tog nogle strategiske beslutninger og sagde, at det her med sikkerhed, det må kunne gøres måske lidt anderledes, end man har gjort hidtil. Så Cisco lagde egentlig en lidt ny linje og en ny ting, der sagde, at vi er nødt til at begynde med at få de forskellige sikkerhedsløsninger, vi har implementeret i vores systemer, til at tale sammen, så vi kan få dem til at hjælpe med at reagere via noget automatik, så vi får højnet effektiviteten, og vi får også taget hånd om flere problemstillinger. For det store udfordring der er, at nogen har købt noget firewall, nogen har også noget endpunkt, enten antivirus, lignende løsninger osv. Men det har vist sig, at stadigvæk bliver vi ramt
mere eller mindre alle sammen af diverse ting og sager. Og det er uanset om man er en stor Mærsk-virksomhed, eller man er en lille cykelhandler i princippet, så er det lidt de samme udfordringer, man bliver ramt af, og det er ransomware, som er den alt overskyggende for nuværende største, kilde til ting, der chikanerer. Lige nu ser vi tal, der siger, at det er helt op til 2/3 af de ting, der sker, er med afsæt i ransomware. Og det er simpelthen fordi, at hackerne har fundet ud af, at det er en enorm pengemaskine, og risikoen er lav, og det er forholdsvis nemt at få inficeret rigtig mange. Så det er det. Nå, hvordan er Cisco så ligesom kommet til, hvor vi er i dag, hvor vi selv mener, at vi efterhånden har fået en rigtig markant position i hele sikkerhedsområdet? Jamen, som jeg sagde, man kiggede lidt på tingene, overvejede og lagde ind i en plan tilbage i starten af 2013, hvor man så egentlig startede den her rejse, som vi har været på de sidste små 4 år ved at egentlig opkøbe Sourcefire. Sourcefire var en IPS-løsning, det vil sige Intrusion Protection Solution, eller Intrusion Detection Solution, alt efter hvordan man vælger at gøre brug af det, som ligesom var det. Og den parrede man så selvfølgelig med vores ASA, vores firewall-produkt, og ligesom begyndte med at bygge lidt videre på det, og det kommer jeg lidt mere ind på senere. Så gik man ud og købte noget, der hedder ThreatGrid, som i princippet er en sandbox-teknologi, så man ligesom kunne begynde med at parre Sourcefire med at kunne skubbe underlige eller mistænksomme filer over i en sandbox og begynde med at blive undersøgt og analyseret noget dybere derinde, prøve at execute den pågældende fil for at se, hvordan den reagerer osv. Så ThreatGrid er ligesom vores sandbox-teknologi. Så hen over tid begyndte man med at etablere nogle ting, men i midten af 2014 etablerede vi det, der hedder Talos. Og det er lidt med afsæt i det her gamle ordsprog, der hedder viden er magt. Forstået på den måde, at Talos er vores intelligence center i Cisco, hvor der sidder små 250 mennesker, og totalt set er de lidt over 600. Men de 250 er simpelthen analytics-folk, der sidder og kigger ind i, på baggrund af alle de datasæt, som vi nu får fingeren i, og egentlig prøver at se, hvad er det egentlig, der er galt, eller hvad er det, der sker her. Og så de informationer, dem feeder vi så ned i alle vores løsninger. Kommer jeg lidt mere ind på lidt senere. I slutningen af 2014 købte vi noget, der hedder NeoHapsis, og det var i bund og grund et amerikansk baseret sikkerhedskonsulenthus. Og det gjorde vi simpelthen, fordi vi så, jamen, vi er nødt til at få den kompetence ind i huset, vi er nødt til at få de learnings, vi er også nødt til at få nogle mennesker, der kan gå hjælpe med at rådgive virksomheder omkring sikkerhedsproblemstillingerne, efterlevelse af diverse standarder. Det er både, lovdefinerede standarder, hvor vi jo selv er ved at blive ramt af den nye dataforordning, som træder i kraft i her 18. maj, eller maj 18 hedder det. Og på samme måde er der jo både inden for de respektive industrier forskellige standarder, man skal efterleve. Så derfor ligesom at få den kompetence ind og den viden, så valgte man at købe det her. Så kom vi ind i 2015, hvor vi så køber OpenDNS. OpenDNS er simpelthen en DNS-sikkerhedsfunktionalitet, så når vi alle sammen går ud og efterspørger en eller anden hjemmeside, så får vi lige et svar på, om er den hjemmeside nu god eller dårlig. Hvis den er dårlig, så sikrer man, at man ikke kan besøge den. Hvis den er god nok, jamen, så bliver vi sluppet ind på den. Det kommer jeg også lidt mere ind på. I dag hedder OpenDNS hedder Umbrella i Cisco-verdenen, og det kommer vi kortere omkring. Så købte vi et firma, der hed Portcullis, og det var egentlig tilsvarende. Det var et europæisk baseret, engelsk baseret konsulenthus for ligesom at kunne begynde med at arbejde med netop dataforordningen, der rammer alle landene i EU blandt andet, men også for at få noget presence her i Europa med konsulentydelser, hvor vi kunne levere ind på det. Så købte man LANCOPE. LANCOPE er et netværksvisibilitetstool, hvor man ligesom kan begynde med fra netværkssiden og begynde med at få et overblik og en indsigt i, hvem kommunikerer med hvem og hvorfor. Fordi for eksempel en firewall, den kan jo kun se det, der rent faktisk flyder igennem firewallen af trafik og forholde sig til det. Den kan i bund og grund ikke se data, der ligger og kører mellem enheder bag ved firewallen og aldrig nogensinde når firewallen. Og det er der, hvor LANCOPE kommer ind i billedet. Og sidst men ikke mindst valgte vi så her i midten af 2016 at købe et firma, der hedder CloudLock. Og det er simpelthen det er et cloud service policy management tool, forstået på den måde, at en virksomhed, hvis man bruger Office 365, så kunne man måske godt tænke sig at kontrollere, hvad gør brugerne ude i Office 365, samtidig med, at man måske også kunne gøre brug af Salesforce eller Box til sine data. Og på tværs af alle de her forskellige cloud service, bruger man så i princippet CloudLock til ligesom at lægge en ensartet policy om, hvem må share hvad med hvem. Skal man share data med eksterne partnere osv. Men hvis det skal foregå på tværs af alle de her services, så har man CloudLock til at definere det et sted, som så sørger for, at den her policy ligesom bliver
pushe ned over de forskellige cloud services, man nu vælger at gøre brug af i sin organisation. Og det er der, hvor vi tror, der er en meget stor fremtid fremadrettet. Det har alt sammen lidt til, at Cisco i dag har opnået den position, som vel en af de efterhånden måske største, hvis ikke den største sikkerhedsventer, når vi tager alt med ind i billedet. Så det er der, hvor vi er i dag, og egentlig også efterhånden Gartner er begyndt med at lidt anerkende den her strategi, der ligger bag ved det her med at sige, at vi er nødt til at begynde med at få ting til at tale sammen. Fordi det smukke det her, det er, at mange af de her komponenter, de taler sammen, så når en sikkerhedshændelse sker over i e-mail-sikkerhedsløsningen, jamen så adviserer den sådan set firewallen om og per automatik at lave en regelsæt, der tilsiger, at vi skal ikke have mere fra det hjørne af verden, hvor vi har fået noget ind, eksempelvis. Eller vi har vores endepunktsløsning, som finder ud af, at en given laptop eller en device er inficeret, jamen så beder den rent faktisk via vores system om at fjerne den enhed fra netværket, eller lægge den over i et VLAN, hvor vi kan følge den lidt tættere osv. Så det er sådan det smukke ved hele den her portefølje efterhånden. Hvad består den af? Vores firewall, dem kender I nok mange af jer, det hedder ASA, og har været på banen i rigtig lang tid, og er vores firewall-platform som sådan. Vi har så fået vores VPN-klient, er også efterhånden meget, meget kendt, meget udbredt, hedder AnyConnect, og er i en helt traditionel VPN-klient, som fungerer på langt de fleste devices, som man bruger til at kommunikere selvfølgelig sikkert og trygt ind mod sine ressourcer. Så har vi fået vores Firepower Appliance og Firepower Services. Det er på grund Next Generation funktionaliteten, der ligger her. Så enten så parer vi det i en ren boks, der kun kører Firepower, hvor vi har alt Next Generation funktionalitet, kommer du ind på, eller også så lægger man Firepower Services op oven på sin ASA, og af den vej ligesom får en Next Generation firewall løsning på banen. Så det er Firepower. Hvad skal man sige? Så har vi Meraki. Meraki var Wi-Fi til at starte med, men er i dag blevet sådan en fuld stack af muligheder. Og der er selvfølgelig også en sikkerhedskomponent i, og det er sådan en unified enhed, hvor man har simplificeret både management via Cloud Tool, som er Merakis stærke kort, og man har ligesom taget de stærke kort fra vores eksisterende sikkerhed, men har ligesom skåret det til, så det er sådan en paketeret løsning, hvor man har foretaget en lang række af de valg, som kunderne måske skulle ind og forholde sig til, hvis det var vores mere traditionelle firewall-platform, som gør det nemt at implementere. Men derfor selvfølgelig også afskære måske nogen, som har en høj grad af behov for kompleksitet eller kontrol af en større grad osv. Men igen, den sondring kommer jeg lidt ind på lidt senere. Men det er ligesom vores løsning på det område. ICE er vores identifikationsserver og limen mellem alle de komponenter her. ICE bruger man til at validere om Jan Minke og hans givende device nu også må gå på nettet, ud fra de forudsætninger, han melder sig ind på nettet, og i givet fald, hvilke rettigheder skal han have rundt i nettet. Så det er ligesom ICE-klumpen. Firepower bruger vi også som IPS. Det kommer jeg lidt dybere ind på senere. Jeg vil bare nævne det lige kort her i oversigten. På web, det hedder som proxy, web proxy, jamen der har vi for nuværende det vi kalder Web Security Appliance. Det er simpelthen en web proxy box, som vi har, man kan sætte op og køre sin webtrafik igennem og få den proxy der med de regelsæt man nu ønsker der eller policy. Vi har også haft, vil jeg sige, noget vi kalder Cloud Web Security, men det er ligesom blevet erstattet af eller er under proces til at blive erstattet af OpenDNS Umbrella, som det i dag hedder i vores verden. Kommer lidt med ind på. Email security, jamen der har vi en appliance, man kan gøre, eller vi har en cloud løsning, man kan købe ind på, hvor vi leverer det gængse inden for hele e-mail sikkerhedsproblemstillingen og tage vare på det. AM for Endpoint står for Advanced Malware Protection, og det er vores løsning, vi bruger til at håndtere ransomware-problematikker og lignende. Den findes i en løsning, hvor man kan køre den mod endepunkterne, hvor der selvfølgelig er AV-funktionalitet i, og så er der funktionalitet til at håndtere netop når ransomware og sådan nogle ting ryger ind i det. Og så er der det stærke ved AMP er, at den ligesom, hvad kan man sige, på en for simpel måde egentlig fungerer lidt ligesom en videorecorder, at den følger egentlig, hvad der sker i ens netværk med filerne. Og bagefter, når noget så er gået galt, kan man så have den vej, spole tilbage og finde ud af, hvad der er sket, og hvor det er sket henne, og hvorfor det er sket, og så videre. Og hvad er omfanget, ikke mindst. ThreatGrid har jeg nævnt, det er vores sandbox-komponent. StealthWatch
som var Landcope, er det her netværksvisibilitet tool, som ligesom funderer det under det hele. Og OpenDNS Umbrella er den her DNS-sikkerhedsløsning, som man kommer lidt dybere ind på. Og i bunden, som er en del af vores ICE-komponent, ligger en kommunikationsbus, som vi kalder PXGrid, som er en, en krypteret kommunikationsbus, som alle vores komponenter kan kommunikere via. Og i øvrigt er også åbent ud mod andre vendere, Trend Micro, Checkpoint, og jeg tror, der er nogle af 70 af andre sikkerhedsvendere, der ligesom har købt ind til at kunne kommunikere på den. Det vil sige igen tilbage til det med, at hvis en sikkerhedshændelse sker i det ene hjørne af vores teknologi, kan vi via PXGrid kommunikere over til andre komponenter. Så det er limen i Cisco's løsning. Det er simpelthen over den, vi kommunikerer, når det er noget sikkerhedsrelevant information, der giver mening, og vi kan på baggrund af det reagere på tværs af forskellige komponenter i den givne løsning, man har fået sat i værk. Det er Cisco sådan et helt store sådan billede af den portefølje, vi sidder med i dag. Vores fokus i det her vil være vores ASA, firewall-løsningerne, vores Meraki og vores cloud-baserede løsninger. Det er sådan ligesom det, der er kernen i dagens chance. CloudLock har jeg nævnt omkring, det vil jeg ikke komme til dybt ind på. Godt. Jeg snakker om det her med viden og magt, og Talos-funktionen, som sagt, er ligesom Cisco's viden, hvor vi forsøger at opsamle det, og så egentlig tage det, der er relevant for alle de forskellige steder, og feed dem med informationer, der er relevant. Eksempelvis vores DNS-sikkerhedsløsning, jamen fortæl dem, hvilke domænes ude ved nettet, der er gode, og hvilke der er dårlige. Og dem vi måske ikke har så dyb kendskab til, jamen dem prøver vi at trace via Talos lidt dybere, indtil vi kan konkludere, om det er godt eller skidt. Og det gør jo i bund og grund af brugere, der ligesom sidder beskyttet af vores DNS-sikkerhedsløsning, jamen når de forspørger ud på et givet domæne derude, jamen så vil de egentlig umiddelbart få at vide med det samme, om det er godt eller skidt, og hvis det er skidt, så bliver man ikke sendt derhen, og så videre. Og på samme måde gælder for alle de andre områder. Det er information, der er relevant for, at de kan reagere ud fra deres funktionalitet og den opgave, de er sat i verden til, e-mail, sikkerhedsløsning osv. Jamen der får de det feed fra Talos. Hvad er det så Talos, de har af data, og hvordan ser det ud? Jamen Talos' baggrund for de data, vi bruger, jamen det er, som I ser herovre til venstre, det er en lang række forskellige data, vi simpelthen henter ind fra alle vores egne systemer, og vi henter ind fra samarbejdet, som det vises i den til højre cirkel, hvor vi har en lang række samarbejder og samarbejdsprogrammer kørende med service provider, andre af sikkerhedsindustriens partnere derude, open source miljøet som Snort og sådan nogle ting, som Cisco i bund og grund jo egentlig fik med sig, da man opkøbte Sourcefire osv. De mængder af data, det er uden nogen som helst tvivl de største mængder af data. 600 milliarder daglige e-mailbeskeder får vi ligesom information på baggrund af. Det er altså en tredjedel næsten af alt daglig e-mail på tværs af jorden. Vi får 16 milliarder daglige web requests, det vil sige, at folk går ud og forespørger på nogle domains. Til det kan vi så lige lægge 80 milliarder yderligere fra Umbrella, som ligger og kører lidt over sin egen del, men er under proces med at blive lagt sammen med Talos. Så der er det små 100 milliarder daglige e-mail requests. Jeg kan ikke huske tallet op mod Google, men det er en meget stor andel svarende til, hvad Google egentlig gør på daglig basis også. Vi blokerer 20 milliarder threads ongoing også på daglig basis. Vi får 1,5 million daglige, unikke malware samples op i vores sandbox løsninger, der står og kører herude, til at blive eksekveret. Det er nogle enormt store mængder, og det gør, at de mennesker og det stykke arbejde, vi kan gøre her, vi kan være meget, akkurate og meget kvalificeret i vores bud, når vi melder ud, at de forskellige systemer får at vide, at det her, det er skidt, det her, det er godt, fordi vi har så store datamængder på tværs af hele jorden, og kan tage beslutninger på baggrund af, om noget er godt eller skidt, og vi kan se nogle kommunikationsmønstre osv. Så det er et rigtig stærkt kort, Cisco har fået bygget sig her. Alt det her har egentlig bidraget til, at Cisco tilgang lidt til tingene har flyttet noget. Der er nogle målepunkter omkring sådan noget, hvor hurtigt kan man detektere noget er galt i sit system. Og man kan sige, at den første for at kan gøre det, der er selvfølgelig, at man begynder med at måle og har skabt et eller andet form for normalt billede eller indsigt i, hvad er det egentlig, mit system sker, og hvornår er der så noget, der afviger fra det, som ikke skal være der. Fordi det er typisk tegn på, at der er uler i mosen, når man kan sige det sådan. Der er en industristandard, der tilsiger 100 dage i gennemsnit. Jeg kan så fortælle, at mere end halvdelen af alle virksomheder, de bruger noget, der ligner helt op til 2 år, før de finder ud af noget galt. En tredjedel af dem
de finder aldrig ud af det. Så man kan sige, det er jo selvfølgelig meget spredt, den her gennemsnitsbetragtning, hvad den egentlig dækker over, men en gennemsnitsfaktor er det. Internt i Cisco i dag med vores platform, der var vi per 1. januar her i 17, hvor vi laver sådan en statusrapport, og faktisk også offentliggør den. Der er vi nede under 6 timer, før vi finder ud af, at noget er galt i vores system. Det vil sige, at hvis jeg er Minke bliver inficeret, så kan man sige 6 timer, det er lang tid, der kan ske meget. Men det er stadigvæk en gennemsnitsbetragtning, fordi langt de fleste ting bliver fanget allerede i opløbet i vores organisation. Hvis jeg begår mig tosset på min laptop, Cisco laptop her, jamen så er det fanget med det samme. Det ved jeg af bitter erfaring. På et tidspunkt, kvæg jeg har min sikkerhedsting, så sad jeg leget med et lille bibliotek, jeg havde med nogle malware-ting i. Jeg brugte til at teste nogle ting med på mit eget udstyr, og det ville jeg lige flytte fra en disk til en anden. Det brugte jeg så den her til, og der gik meget, meget kort sekund før jeg fik vide, hey, du har gang i noget, og så lukkede den sådan set tingene ned. Så det fungerer. Men tilbage til det. Så hele tankesættet med at lade ting snakke sammen, gør altså, at man kan få nogle mekanismer bygget, der gør, at man kan reagere markant hurtigere, end hvis man sidder med single point løsninger på tværs af sin organisation. Godt. Lad os gå lidt dybere ind i selve agendaen i dag, og der er jo ikke nogen tvivl om, at vi har i dag i princippet 3 forskellige, firewall produkter, og hvad er hvad, og hvordan skal vi måske positionere det over for vores slutkunder, og hvad er det egentlig, der adskiller det ene fra det andet osv. Det vil jeg prøve at se, om jeg kan prøve at få sondret lidt mellem de forskellige her. Hvis jeg kigger sådan på den samlede portefølje, som den ser ud mere eller mindre i dag, så har vi en Meraki, linje, som går fra små 250 megabit i kapacitet og så op til godt 1 gig. De 2 store bokser deroppe i toppen, der er det, der egentlig varierer for dem, det er antal porte, der er der i, og så er det antal connections, man kan lave. Men throughputet er cirka 1 gig for begge løsninger. Så det er ligesom det spænd, Meraki bevæger sig i. Så har vi hele ASA-klumpen. Jamen ASA har jo tidligere været flagskibet helt op til de store ASA 55-85, hvor vi snakker om meget, meget store datamængder. Og så ned i den modsatte ende til en ASA 5506, som ligger i størrelsesorden små 250 megabit også. Og i det spænd varierer ASA i princippet. Så har vi Firepowerne, og Firepowerne er vores nye serie af appliances. Og de rangerer for nuværende fra cirka godt 3,5 gigabit og så op til vores flagskib deroppe, det hedder Firepower 9300, som meget bliver brugt i provider og i de helt store datacenter, hvor vi er oppe og snakke helt op til 225 gigabit trafik, før man faktisk har startet med at cluster tingene. Men det er sådan ligesom spændet der. Så ved jeg godt, at throughput er jo sådan lidt en gummi målepunkt, så alt efter selvfølgelig, hvad man også vælger at belaste sin givne løsning med af funktionalitet og sikkerhedsmekanismer, så vil den reelle throughput jo selvfølgelig variere markant. Det har også noget at gøre med ens egen trafikmønstre og sådan ting. Men det er sådan ligesom de tal, hvormed vi er ude og måle os op mod, hvad der findes ellers på markedet af løsninger. Og sidst men ikke mindst har vi også nogle virtuelle enheder. Man kan spænde op på en VM-miljø eller en Azure-løsning, henholdsvis FTDV og tilsvarende IPS-løsning, som ligger lige nu og kan køre omkring 600 megabit, men det er altså nogle licensmæssige betingelser. Og det bliver der kigget ind. Der kommer nogle flere varianter under den paraply, om man vil, så det bliver sådan spredt mere. Sådan ser den ud, og det er jo et stort mæs. Det der så også er at sige, det er, at vi ved allerede nu, at 55-85, den har end of sale, så den er på vej ud af porteføljen, og selvfølgelig bliver erstattet med Firepower-tingene. Firepower 2100, som blev lanceret i april, og som er begyndt med at blive shippet nu her, kommer til nok at erstatte nogle af de der lidt mid-range ASA'er på sigt. Jeg tror ikke, man skal blive overrasket om vi inden for en eller anden 2-årig horisont vil se nogle udfasninger der. Og det er simpelthen fordi teknologien og performancekrav og så videre, det er jo en evig rejse og så videre. Og så har vi så den nedre endedelen, som ASA-platformen ser ud i dag. Det er ligesom der, hvor Cisco er i dag. Så får vi også tit spørgsmålet, hvad er det her Firepower, og hvad er det her FTD? Hvad betyder det? Jamen i bund og grund er begge to sådan set Cisco's, det er der, hvor vores next generation funktionalitet i princippet ligger. Firepower, jamen det er nogle servicemoduler, man kan lægge på toppen af sin ASA.
Det er selvfølgelig en videreudvikling af SourceFire, det vil sige det er IPS. Det er det vi kalder application control. Det er URL-filtrering. Det er AM for endpoint, den her Advanced Malware Protection. Og det er i princippet, som jeg sagde før, et modul med ligger oven på sin ASA. Det vil egentlig sige, at på en ASA er det i princippet 2 separate images, der ligger og skal samarbejde med de fordele og de ulemper, der er i det. Og så FTD hedder det bare. Firepower Threat Defense er i princippet et nyt image, vi har skabt, hvor vi har taget de 2 komponenter og merged ind i et. Og det kan så kun køre på de nye Firepower Appliances, eller som en virtuel instans, man spiller op. Og det har man simpelthen gjort, fordi at 2 komponenter, der skal samarbejde, det kan have nogle fordele, men det har så sandelig også nogle ulemper, fordi nogle af tingene skal man skabe en bro mellem de forskellige images og sådan ting, så man har simpelthen kunne optimere og dermed få større og mere hastighed på og så videre ved at lægge dem sammen. Et management modul, det er også det, der er lidt af hvad skal man kalde det til dels, det downsiden på servicen, når man kører på en ASA, det er, at man i princippet har 2 management moduler til at styre tingene i. Så hele øvelsen her er i bund og grund, at man har taget 2 platform og merged ind i én platform. Så det er egentlig det, der egentlig er sket. Funktionalitetsmæssigt og sådan nogle ting, jamen der er der ikke de store, overordnede ændringer. Det indeholder de samme komponenter. Måden det bliver gjort på er anderledes, fordi det er optimeret, men det er i bund og grund det. Man kan sige, at FTD har også den fordel, at på de appliances, altså Firepower appliances, kan man rent faktisk vælge, om en given fysisk boks skal agere firewall, eller next generation firewall, om den skal være IPS, eller den skal være mixed, og det kan man gøre helt ned på det enkelte interface-niveau. Så i princippet kan der have en boks, der på det ene interface er ren IPS, på det andet interface har du ren firewall, eller du har mixed. Det bestemmer man selv ud fra den enkelte boks, hvor meget og hvor lidt man vil have de forskellige funktionaliteter tilknyttet. Hvad er forskellen så mellem ASA og Firepower? Jamen, jeg har næsten sagt med det foregående, jamen ASA'erne, det er jo vores rene ASA firewall, hvorpå vi kan addere de her Firepower services, og det er den kendte teknologi, som vi har haft kørende igennem en del år. Så det er egentlig der. Firepower appliancen, jamen den er en ny hardware-platform. Den kan køre ren ASA, og den kan køre FTD. Den kan ikke køre ASA med Firepower-servicene. Og så ellers igen har den så de her funktionaliteter, som der er, og den kan køre mixet, som jeg var inde på før. Og så har vi faktisk også nu fået mulighed for at inkludere et modul omkring DDoS på udvalgte af modellerne. Og det vil sige, at vi kan hjælpe kunder med behov for beskyttelse på det område også. I bund og grund er det et spørgsmål om en ny opdateret hardware med flere kræfter, større interfaces, større backplane, så vi kan få noget mere throughput igennem. Den sidste del er, at der er kommet noget cluster-funktionalitet ind, så vi kan addere for nuværende 6 bokse sammen, så vi på den måde kan øge vores kapacitet, vores performance deri. Det er sådan også lidt nyt. Men ellers HA er selvfølgelig en helt traditionel ting, som det også understøttes. Nå. Hvordan skal vi så sondre mellem ASA og Firepower, som jeg lidt ser som den ene side af det, og så Meraki på den anden side? Jamen, hvis vi prøver at kigge lidt på, hvordan kunne kundernes verden se ud, og af den vej prøve at se, om det kan rationale, og prøve at positionere dem over for kunderne i deres behov og deres typiske, måske scenarier. Men så er der i hvert fald nogle mønstre ned igennem, som jeg jo prøver at komme igennem her, hvor man ligesom kan få lidt indsigt i at sige, okay, hvis kunden har nogle af de her egenskaber, jamen så er det nok den vej, vi skal bevæge os. Hvis de har en anden, så er det den anden. Og når det så er sagt, så er der jo ikke noget som helst svar, der er endegyldigt den rigtige. Fordi det har også noget at gøre med mindsetet i stor stil selvfølgelig hos slutkunde. Og måske også hos jer som partner for kunderne. Hvor er det, I ønsker at have jeres kompetence? Hvis man måske ønsker at overveje at kigge ind i noget managed services, jamen hvor er det så, jeg skal bevæge mig? Hvor der er ikke nogen tvivl om, at Meraki er markant hurtigere at komme i markedet med en managed service. Og så videre. Men det kan så sandelig også sagtens lade sig gøre over i ASA Firepower-verdenen. Kræver måske et andet setup, men det kan lade sig gøre. Hvis vi kigger på de enkelte kunder, jamen når vi snakker ASA-siden, jamen så er det typisk, hvis du har nogle dedikerede sikkerhedsfolk derinde, så kan de godt lide at have nogle, de vil gerne gå dybere ned i materien, de vil gerne typisk spænde deres sikkerhed hårdere omkring virksomhedens ressourcer og virksomhedens, værdier, og det har de simpelthen behov for. Så de har behov for noget værktøj, hvor de kan skrue på alle parametrene. Så er det ASA og Firepower-platformen.
Hvis det er en organisation, som har en meget, skal vi sige, tynd eller lille IT-organisation, hvor man også har behov for at være meget fleksibel, hvor man måske typisk også har spredt sig over meget store eller mange lokationer, en detailkæde, en virksomhed med mange små branch office, salgskontor spredt over hele verden, de har behov for en helt anden agilitet, fordi de har måske behov for at løbende og sætte en ny site op, eller pille ned, så de har en helt anden, hvor det skal være nemt for dem at gøre, så er det Meraki vejen. Når vi snakker ASA Firepower-delen igen, jamen, så er det typisk, hvor de også har måske noget politik omkring, at deres data, deres management osv., det skal være lukket inde i deres egen verden. Det skal ikke ud i noget cloud. Og der er stadigvæk organisationer, og det har jeg stor respekt for, der har en tilgang til, jamen data, det er vores, de skal blive hos os, vi vil ikke have dem ud i noget, vi måske ikke helt føler, vi har kontrol på. Som jeg sagde før, jamen dem, der ligesom ser cloud som en helt naturlig del af deres strategi og deres brug af IT, og samtidig måske også enten har behov for at løfte eller vokse hurtigt eller lignende, så er det Meraki-vejen. Den er simpel, den er nem, den tilbyder samme sikkerhedsniveau, det er bare simplificeret, og du kan ikke skrue på så mange parametre. Til gengæld kan du lynhurtigt etablere nye sites, eller pille nogle ned for den sags skyld, og du kan få et hurtigt overblik via deres cloud management tool, som er helt unik og et rigtig stærkt værktøj. Jeg vil faktisk også sige, at man kan se faktisk også over i ASA Firepower-verden, nogle af de, skal vi kalde det gode ting, smarte ting fra Meraki, ser vi faktisk også begynde med at komme over i management tool over hos i ASA Firepower-verden. Og så er det et spørgsmål selvfølgelig om igen for kunden, hvad er det, der vægter tungest hos den, og den situation, de er i. Tilbage til det her igen, jamen, vil man have noget, hvor man virkelig kan dreje på alle hjørnerne og sådan ting, så skal man bevæge sig i ASA Firepower-retningen. Hvis man vil have noget, der er nemt at håndtere, utrolig nemt management-ting og hurtig deployment, så er det den vej. Og det er den sondring, man bør gøre. Og der er ikke nogen tvivl om, at jeg, der måtte have kunder i det, hvad skal man sige, i SMB-markedet og specielt neder, der er der ikke nogen tvivl om, at alt andet lige, og jeg ved godt igen, der er ikke nogen regler, der er ikke til for at være, alt andet lige vil det typisk være en Meraki, der vil kunne dække deres behov, og jeres måske sammen med dem, om at drive dem sådan ting, så vil det helt klart være Meraki. De kunder, som der så igen også selv nede, der har nogle værdier eller noget kompleksitet i deres infrastruktur, eller på anden måde har nogle services, de skal håndtere og skal have strammet sikkerhed omkring, og skal justere alle parametre, så er det en ASA-platform. Og det er i bund og grund en sondring, man skal gøre. Så det vil sige, simpel løsning kontra en kompleks og en mulighed for at dreje på alle parametrene. Det er den sondring, man bør gøre over for kunden. Og så kan man kigge ind i sin kundeportefølje og sige, hvad er det, jeg har overvejende af kunder, der typisk er til, og så måske på den vej tage sin beslutning om, hvad det er, som man ligesom vil satse på som partner ud mod slutkunderne, og opgradere sin viden på, og opbygge sin viden omkring, og måske ovenikøbet begynde med at tilbyde services på toppen af det. Så det er en sondring, man bør tage sig igennem som partner ud mod sin kundeportefølje. Sige, hvor er det, vores kunder han er. Og det er jo ikke således, at der igen ikke er kunder, der egentlig har både og behovet. En mindre organisation med, lad os sige, en håndfuld salgskontor eller butikker rundt om, for eksempel i Danmark, jamen ude i butikkerne, der vil de have et behov for det, Meraki kan tilbyde dem, nemt og hurtigt at styre. Og inde i deres centrale datacenter, hvor alle de her butikker måske trækker på data, jamen der har man et mere komplekst behov. Der vil man så sætte en ASA Firepower-løsning ind i den, og så vil man køre noget VPN ind og blive termineret i den løsning i en givet fald, eller i en Meraki-platform, som så rent faktisk er i princippet bare en VPN-termineringspunkt. Så det er ikke fordi, at man ikke også kan mixe tingene her. Det ser vi faktisk ofte, at man har et behov, der er mere simpelt ude på nogle brands, nogle butikker, og man har et komplekst behov inde i sit datacenter. Så et mix er også ofte set. Jeg har sagt de her ting. Nu kan man så sige, at nu har jeg sådan ligesom sat dem lidt sammen lige sådan kort for at sige, jamen igen, ASA er meget, meget fleksibel. Meraki er meget simpel. Der er 4 modeller at vælge mellem, når vi snakker ASA. Der er lidt flere, der er i princippet 6, fordi der er også 2, hvor der rent faktisk har Wi-Fi inkluderet i. Der er 2 former for licens. Der er Enterprise, som ligesom giver det basale sikkerhedsniveau, og så er der det Advanced Security, hvor du så også får nogle af de her Next Generation funktionaliteter ind, som IPS og AMP og content filtrering osv. Og igen, man køber det på enten en 1, 2, 4, 7 eller 10 års
subscription plan, som man så kan vælge i løbet af perioden, så vil det måske enten op- og nedgradere. Men ja. Og i ASA-verdenen, der er nogle flere modeller. Nu er det ikke alle sammen nævnt ham, men når vi snakker i det space, eller det område, hvor vi skal matche performance på samme niveau som Meraki, så er der for nuværende de her, hvad det hedder, 5 modeller. Det er lidt mere kompleks licenspakker, man kan komme på, fordi det har noget at gøre med, hvad er det lige præcis, man skal bruge den enkelte boks til, hvor meget af funktionaliteten vil man rent faktisk have. Skal den stå i et datacenter og kun håndtere firewalling mellem nogle segmenter, jamen så har man måske ikke behov for alle next generation features, så køber man kun de featuresæt, man har behov for. Ønsker man at have fuld featuresæt, så køber man alle komponenterne, hvis det skal være en parameterløsning, hvor man vil have det hele på. Og der har man så også en 3 og 5 års subscription, skal man sige, periode, man kan tegne for. Ja. Godt. Hvem køber det her? Jamen, det har jeg egentlig sagt. Det er selvfølgelig dem, der har en kompleks verden, de vælger det, og dem, der er i den simple verden, de vælger den anden. Godt. Det var kort omkring firewall og sådan nogle ting. Og nu kører jeg så de andre 3 omkring, og det kommer til at ske sådan lidt kortere, der er ikke så mange slides. Og igen, der kommer seminarer, webinarer hedder det, hvor vi vil gå dybere ned i alle de her områder for dem, der måtte have en dybere interesse i det. Umbrella, det tidligere OpenDNS, det er i bund og det, vi ser som den første, første linje, at man bør have. Og det er fordi, den tager sig simpelthen af alle de forespørgsler, vi går ud og gør på nettet, som bruger af nettet. Og det foregår i bund og den måde, at når en medarbejder, eller når vi sidder derhjemme, vi forespørger en eller anden website derude, jyllandsposten.dk, så forespørger vi den via en DNS-opslag over mod Umbrellas DNS-server, og på baggrund af den forespørgsel, vi stiller, så siger den her hjemmeside, den er god, den kan du roligt besøge, og så får vi lov til det. Den her hjemmeside, den er kritisk, det ved vi. Vi kan se, at der foregår ting, der ikke skal foregå derovre fra. Du bliver inficeret med malware, whatever casen er, du bliver ikke lukket over til. Og den kan man så selv gå ind og justere, hvor stram vil man have den policy. Og man kan lave sin egne black og white list inde i management tool omkring det her. Og med den verden, vi er på vej ud med hele cloud-verden, og man gerne vil have local breakouts for sine afdelinger eller lignende, jamen så ser vi det her, fordi den dækker egentlig hele vejen rundt. Fordi om du sidder på et kontor i den ene ende af landet, eller du sidder i den anden del af verden, jamen så er det den samme sikkerhedsløsning, du får. Man peger i princippet sin lokale DNS i sin access router eller i sin løsning op mod Umbrellas DNS, og så er man på løsningen under den policy, som man ligesom har defineret for sin virksomhed. Så det er en meget, meget simpel løsning. Den måde, vi rater de her ting på, jamen det foregår i bund og grund på, at alt, hvad der er godt, som det vises over til højre, safe request, det bliver sendt igennem. Alt, der skal blokeres, det blokerer vi for. Alt det, der er sådan lidt i den her grå space, der er imellem, det vi ikke rigtig kender til, et domæne, der lige er sat op, og lige pludselig er der masser af trafik på, det kunne godt være tegn på, at det er skidt, men der går vi ind, og så kigger vi lidt dybere. Og der kan man rent faktisk i sin policy sætte op og sige, at de sager vil godt have proxies ind til, at Umbrella har gået ind og sagt, det er skidt. Jamen så bliver det ryddet over i blokeringskassen, så proxyer vi det ikke mere, så skal vi ikke tilgå det. Er det godt, så ryger det selvfølgelig over det. Så der har vi ligesom de her 3 kanaler, om man vil, ud til måden. Og det fungerer, som ordet siger, som en paraply rundt om sin infrastruktur. Og den fordel, der er yderligere, det er, at får man for eksempel noget malware ind, typisk agerer malware på den måde, at den skal ud og have sine instruktioner om, hvad den skal gøre ud fra en kommandoserver, der ligger et eller andet sted i nettet. Og typisk, og meget ofte, ved vi allerede, at den er derude. Det vil sige, så kan den her malware, man har fået ind, ikke kommunikere med sin kommandocentral, så kan den ikke eksekvere på sin opgave, og så kan man sige, at i princippet, så ligger den og visner lidt, og har ikke nogen effekt. Og det er faktisk det rigtig smukke ved det her, det er, at et er, at vi sikrer, at vi ikke kommer ud på hjemmesider, eller besøger hjemmesider, som vi ved, der er noget skidt. Men hvis vi er i en situation, vi har fået noget ind, som beder os om at gøre noget ud mod noget, enten fordi de beder os om at klikke på et link, eller af sig selv gå ud og forespørge tingene, så bliver det stoppet. Og det kan vi faktisk se på alle de kunder, hvor vi har lavet proof of concept, at de får sådan nogle enorme aha-oplevelser i det, vi kan se, hvad der er kommet af trafik indfra og ud. Så det har en enorm værdi, og det er first line, og økonomien omkring det er også forholdsvis beskeden, og det er uhyggeligt nemt at implementere. Så jeg kan kun opfordre til, at man tager det her og går ud til sin kunde
portefølje og så begynder man at snakke med, fordi det er et nemt værn at give kunden, og det giver så meget sikkerhed for en forholdsvis beskeden investering og en forholdsvis beskeden, hvad skal man sige, tids eller ressource i at få det op at køre. Så ja. Jeg har sagt, hvordan det fungerer. Man forspørger ud på den her, det er den ene af DNS-serveren, der står her på skærmen, og det er hvornår det der sker, og så er man sikker. Pakkerne, man kan begynde at nærstudere lidt på den her hjemmeside her. Priserne de starter cirka fra 400 eller 489 US dollar for en 12-måneders periode for 10 brugere. Og så findes de selvfølgelig i forskellige 12, 36 og 60 måneders tegningsperioder. Så det er egentlig der, man starter. Så for en lille beskeden investering på små, hvad bliver det? 3500 danske. Det er noget, der ligner 350 brugere. Er det faktisk en beskeden investering. Godt. AM for Endpoint, det er Cisco's endpoint beskyttelse. Og den fungerer i bund og grund på det, at det man typisk gør i en traditionel AV-løsning, er jo, at man, når der kommer en ting til ens PC, så tager man en beslutning om, det er godt eller skidt. Og det som fungerer Cisco's løsning også, som den første fase i hvert fald. Det vil sige, at vi tager en beslutning om, at den fil, der rammer min PC lige nu, det der sker lige nu, det er skidt, så fjerner vi det. Hvis det er godt, så får lov til at køre ind. Men hvad med alt det, vi ikke har set før? Hvad med de filer, vi aldrig nogensinde har mødt før? Hvad skal vi gøre med dem? Jamen, vi kan sende over i vores sandbox og få noget tilbage fra det. Der er også nogen, der er ved at være rigtig dygtige, så de kan omgå det. Så får jeg den tilbage med svarene, den er fin til den her klient, jeg lægger på. Og så sender jeg den ind. I morgen får jeg i princippet besked om, at den fil, jeg sendte ind i mit system, jeg modtog, den faktisk var skidt. Så kan jeg med AMS, og det er der, hvor AM er utrolig stærkt, så kan jeg faktisk gå ind i min organisation og finde ud af, okay, den her fil, den ligger nu på den og den og den maskine. Den er blevet eksekveret på den der, så den er rigtig kritisk. Dem her, der er de ikke eksekveret endnu, så der kan jeg fjerne filen, simpelthen bare grab den ud af PC'en. Så på den måde får jeg ligesom sådan et her og nu, point of time protection, men jeg får også en mulighed for at gå ind, når vi konstaterer noget efterfølgende, som vi troede var godt, rent faktisk viste sig at være skidt. Det er det helt unikke og det stærke ved AM for Endpoint. Det kan man så komponere med komponenter, som man lægger på sin firewall, på sin e-mail, så allerede der kan vi få den første, hvad skal man sige, nu kalder jeg det optagelse af, når en fil flyder ind i systemerne, og få konstateret, om den er god eller skidt, så den aldrig når endepunkterne. Men dem, der bliver sendt igennem der, når endepunkterne, jamen der har vi en fuld, hvad skal man sige, nu kalder jeg det video igen, af, hvor den fil bevæger sig hen i hele vores miljø. Hvilke maskiner har den flyttet sig fra og til? Hvordan gør den? Hvilke processer gør den brug af? Hvorfor starter en makro lige pludselig PowerShell'en i PC'en? Det er underligt. Og der går vores AM for Endpoint ind og siger, hey, de to processer skal ikke starte, den ene skal ikke kunne starte den anden. Det er ikke normalt. Stop det. Og der kan man så definere selvfølgelig, hvor hård en policy man vil have. Så det er det rigtig stærkt ved det. Så det man får med AM for Endpoint, det er, at man får utrolig dyb indsigt i, hvad der sker. Man får det, vi kalder kontekstualiseret, det vil sige, at vi får værdiladet de informationer, man fra managementplatformen det her får at vide. Jeg får ikke bare at vide, at det er en eller anden IP-adresse, der er inficeret. Nej, jeg får at vide, at det er Jan Minkes PC, og det er lige præcis den proces på hans PC, der er problemet. Skal vi slå den ihjel, eller hvad skal vi gøre ved den? Og det vil sige, at vi får en uhyggelig stærk kontrol over, hvad det er, der sker på alle de her forskellige devices, vi må rette rundt og bruge. Det er softwarebaseret. Hele management tool ligger ude i en stor cloud. Den komponent, man lægger på her, tager ikke ret mange ressourcer. Det er en utrolig letvægts agent, eller connector, om man vil. Og vi er på de givende platforme derude. Og det gælder også serverplatform, og det gælder også virtualiserede server, hvor vi kan lægge den her agent ind på. Så man får altså en all-over beskyttelse eller løsning. Så vi kan beskytte, vi kan optage det, som vi i første omgang har sagt er ok. Det kan vi simpelthen optage, hvordan det begår sig. Og det er uanset om det er godt eller skidt, vi holder øje med det. Og så kan vi reagere på det, når vi så konstaterer, at det i givet fald er skidt. Det er bare lige hurtigt for at vise jer, det board, hvor man har simpelthen et device, netværksbibliotek eller oversigt, hvor man kan se, hvad der sker på det enkelte. Vi vil ikke gå ned i dybden med det i den her seance, der er ikke tiden til, men det vil vi gøre senere, hvor man så kan se. Men der kan man simpelthen se, alle dem, der er markeret med gul i det her oversigtsbillede, det er der, hvor der er sket noget underligt på lige præcis den her givende, enhed, som der er vist et screenshot af det her. Og det fortæller en der, hvad der er sket, hvor kom den fra, hvor har den været henne i vores miljø, hvad gør den, og hvordan får vi den stoppet. Det er i bund og grund de 5 områder, man får ved at købe AM for Endpoint eller implementere AM for Endpoint. Som jeg sagde før,
AMP på Endpoint, det er koncentreret omkring alle vores devices. Udenom os har vi alle de andre indgange til vores miljø. For alle dem kan vi også implementere AMP, så vi måske allerede kan fange det meste ud i perimeterdelen af vores netværk, det vil sige vores e-mail-platform, vores web-proxy, vores firewall-platform osv. Og de snakker sammen i en management-tool, så jeg har det fulde overblik over, hvor filerne flyder hen i mit miljø, og hvad er godt, og hvad er skidt, og hvordan får jeg det stoppet, osv. Den her vil jeg ikke gå så meget dybt med, den ramser i bund og bare op og bekræfter det, jeg har siddet fortalt her. Vi ligger i et prisniveau omkring lidt under kanten af $80 per enhed for en 12 måneder, og man starter ved 50 devices. Og det kan lyde meget, ja, men mange af os har jo minimum 2. Vi har noget mobil eller iPad eller en tablet, og vi har noget laptop i en eller anden form. Så det er faktisk ikke så mange brugere, vi reelt set skal have i spil her. Den sidste, jeg lige vil kort berøre her på bagkanten af vores tid, det er vores cloud email løsning. Og det vil jeg, fordi som jeg sagde i indledningen, så har vi faktisk set en årrække, hvor vi faktisk har fået rigtig godt styr på, hvad der egentlig sker. Det er det, den her røde graf, der cirkulerer, at der tilbage i 2010 frem til, faktisk helt frem til her i slutningen af 15, har vi egentlig sådan fået okay styr på e-mail og den sikkerhedsrisiko, det var. Vi har fået fjernet rigtig meget spam, vi har fået rigtig meget af det snavs og uhensigtsmæssigheder, der kom ind der væk. Men så er der altså sket en vending nu. Nu er ligesom kurverne kommet op, og det er fordi dem, der begår sig med det, de har fundet ud af, at de kan gøre det. De har fundet ud af, hvordan de skal omgå nogle af de tidligere. Og så har vi også set den her movement fra, at folk havde det måske meget on-prem, til at det er røget ud i skyen. Og det er måske ikke alle, og det er ikke for at skyde på nogle hostingpartnere eller noget, men det er måske ikke alle, der har taget sikkerheden lige så seriøst, fordi man måske tiltro til den valgte udbyder, man har sagt, det er de styr på eller lignende. Man har måske fralagt for lidt ansvar. Jeg ved ikke hvorfor, men vi ser i hvert fald en stigende tendens til, at det e-mail er en af de store kilder til det, der rammer virksomhederne i dag. Specielt ransomware. Det er e-mail, der er den store. Så derfor vil jeg godt slå et slag for, at man begynder med at tage en snak med sine kunder omkring at sige, ja, du har lagt det ud til en hosting provider. Hvad gør din provider? Burde du overveje, om du kan have noget gjort og få filtreret dine ting, før det rammer, eller du trækker det hjem til dine brugere i virksomheden osv. Jeg vil ikke komme så dybt ind i alle de forskellige funktionaliteter, der er i vores e-mail-løsning. Det korte lange er, at det er det fulde range af, hvad der skal til af beskyttelse og hvor kommer mailen fra? Er den kendt for at sprede spam og så videre? Alle de funktionaliteter er der i. Så det vil jeg ikke slå så stort et slag for i den her seance. Her er alle de kontroller, det kører vi igennem, alt efter om det er en cloud eller ikke. Det jeg dog vil nævne af stærke ting, det er, at hvis man vælger vores cloud e-mail løsning eller vores on-prem løsning og lægger AMP på den, så har vi faktisk mulighed for, at hvis en e-mail ryger ind igennem og ender i en Office 365 e-mail-boks, så kan vi rent faktisk, når vi konstaterer, at den rent faktisk var skidt, gå ind i den Office 365 mailbox og i Exchange, jeg tror det er 216 e-mailbox, og trække den ud igen. Det er så stærke kort. Det kan ikke engang Microsoft selv gøre med deres respektive sikkerhedsløsninger omkring deres e-mail-løsninger. Og så har vi lavet en variant af vores cloud e-mail, som er tilpasset specifikt rettet mod Office 365, hvor der er nogle ekstra funktionaliteter, som er møntet på det. Men det er et af de rigtig stærke kort ved det her. Så kører man Office 365, og man vil have ordentlig stærk sikkerhed omkring sin e-mail, der flyder ind og ud, så er det her et rigtig godt bud, for den har altså en meget unik funktion. Vi snakker en pris, der starter cirka $25 per mailbox. Starter 100, mailboxe for 12 måneder. Findes forskellige varianter. Der er en, der er ren inbound, der er en mixet, hvor der er ind og ud, og så er der en premium, hvor der er nogle flere af de her sikkerhedsmoduler inkluderet i. Og så er der den her Office 365 variant, som er specifikt paketeret og tilpasset i funktionalitet rettet mod dem, der gør brug af Office 365. Findes i de forskellige subscription-perioder, så det er egentlig det. Som jeg sagde før, så kan man sige, at det her var en meget hurtig gennemgang. Meget, vil jeg sige, overfladisk, det er måske et forkert ord at bruge, men det var en meget hurtig gennemgang af vores forskellige områder. Og derfor har vi besluttet, eller har vi lavet en aftale, og har Lasse foreslået for Tech, at han gerne vil have nogle dybere webinarer, hvor vi kommer lidt dybere ned i alle de forskellige områder, vi har været sådan overordnet igennem i dag. Her er datoerne. Tidspunktet vil være kl. 10. Det vil være samme sted forstået, den måde det var webinar. Og Lasse vil sørge for, eller Tech Data vil sørge for, at der tilflyder jer invites, så I kan melde jer ind for dem, der måtte have interesse i de respektive områder. Så er I hvert fald meget velkommen. Det var i for sig ordene fra min side i dag. Jeg håber, det gav mening. Jeg håber, I fik en indsigt i vores portefølje.
Og jeg håber, det åbner op for en masse dialog med Tech Data omkring, hvad kunne være interessant af de her komponenter rettet ud mod jeres respektive kundeporteføljer og jeres slutkunder derude. Vi står meget gerne til rådighed. Lasse står til rådighed. Jesper, min kollega, der også er i lokalet hos mig her, står også til rådighed. Så har man spørgsmål eller lignende, jamen så start med at kontakte Lasse og Tech Data, og så kommer de til os. Og er der nogle af de områder her, man finder specielt interessant, man måske godt kunne tænke sig at lave nogle aktiviteter omkring, mod sine kunder, til sine kunder, for sine kunder, så også kom tilbage til os. Det er vi meget åbne for. Det var ordene. Tak for i dag. Og håber at få glæde at se jer på de kommende webinars.